kommer jeg listen, ikke også? Nå. Er det fordi, der er filming på? Nej. Hvad? Ja, det skal du ikke. Gør det ondt? Ja, en lille smule nu gør det. Mm. Ja, det er, når man straks skal være moviestar her, så. Ja, nu trækker du bare ud for igen. Gør det ondt der? Ikke så voldsomt. Nå. Nu bliver jeg nødt til at lige tage nålen ud der. Ja. Jeg får lige sådan lidt. Jeg tror simpelthen ikke, jeg er kommet ordentligt ind i karret. Og det er som du siger, det der med, at man skal ikke stå og begynde at rode i det, så havde det gået ondt, ikke også? Jo, så bare ud med den. Ja, det er nemlig det, ikke også? Jo. Er det ikke den erfaring, du har gjort der også? Helt sikkert. Ja, jeg kan ikke få den på plads i hvert fald. Nej, så er det ikke, hvad det er. Så må vi tage en ny film. Så har vi også fået det. Så har du også fået det med. Ej, jeg kan altid klippe den lidt. Ja. Det var da spøjt, hvorfor jeg ikke kan få den på plads. Det kan jeg ikke. Jeg har ikke gjort nogen skade. Nej, det tror jeg ikke. Nu holder jeg lige lidt hårdt på den, ikke også? Ja. Og sidste gang, der må der også 3 stik til. Nå. Og nu er jeg ikke noget lige at være inde. Nå. På Jo. den her nederste også, eller hvad? På den første. Ja. Ja. Nå. Jeg tror måske, den snyder med, at den føles meget overfladisk, men man skal lige en lille nip dybere, Ja. end man lige regner med. Nå. Jeg tror, det faktisk er sådan der. Det kan jeg næsten Altså fornemme. på venen, det er vel det, vi snakker om, ikke? Nej, den her nede, det er den, vi kalder arterien. Det er den længst nede her. Nå. Og jeg tror altid, det starter med venen. Den ligger vi højere op venen, så den tager vi for at ikke komme i vejen for hinanden. Så starter vi med den nederste. Nå, jeg tror, det var omvendt. Ja, du tænkte, det var omvendt. Ja. Den ligger bare lige sådan en der på til. Ja. Jeg strammer lige lidt heroppe igen. Ja. Ja. Så kommer jeg lige så forsigtigt.
Der gør det ondt. Det Det var der altid lige der. fik du det med på? Fik du det Jeg filmet? ved det ikke, for jeg Nu prøver jeg at være meget sådan, du ved, Ja, ja. forsigt eller stille, så man sådan kunne fornemme, hvad der foregik. Ja. Hvad, John? Men det er ikke der var sikkert, noget igennem der. men det kunne godt være, at jeg alligevel var i vejen med mine hænder, så man ikke helt kunne. Ja, Vi tager den derfra. Det må vi det prøve er igen. en film, det der er. Ja, ikke også? Sådan der. Så skal du bare se. Så spænder jeg lige igen, ikke også? Ja. Nu må du ikke blive for ondt i nakken, jeg skal holde den der. Det kommer lige så stille. Sådan der. Der var ikke det der ned i fingrene i dag, eller hvordan? Nej. Det var mere den første. Det var ned i den første i dag. Ja. Der kunne du mærke det i fingrene. Ja. Ja, Eller ikke i fingrene, for Eller- det er den rammer. ja, En eller anden nerve. ja. Ja, sådan der. Så kobler vi på. Ja. Du får lige den ind i. Sådan der. Det er så et serien, det er den frafølgende, den røde, vi snakker om her, ikke også? Men det har jo ikke, man skal huske det der, når nu vi siger arterien. Vi ligger jo begge to i en vene, ikke også? Det er du med på også, ikke? At den der fistlen, det er en vene, kan man sige, ikke? Jeg er ikke helt sikker på det. Nej, Og nej. hvad er det for en, der er frem, og hvad for en, der er retur? Man kan sige, det er det samme stykke kar, at man ligger det i. Ja, Fistlen der. ja, Så begge steder, hvor vi lægger dem, det er der, hvor man har givet venekarret lidt mere flow og volumen. Jeg skal prøve at finde, måske vi har en bedre tegning om det, eller på det. Ja, sådan der, Jørgen. Ja. Så giver jeg det lige sådan en klister der. Ja. Så tager jeg duen ud. Jeg skal nok lige sætte en der også, tænker jeg. ja. Du vil godt have den ud af hånden, ikke Ja, også? så. Sådan der. Altid. Og så tager jeg den der op, Ja. Jørgen. Ja. Det var det. Det var det. Så må du